Velkommen tilbage til endnu en video på min YouTube-kanal. I dag der skal vi lave en 100 lag Skittles. Så her har vi lidt Skittles. Jeg starter lige med at tælle dem, og ja, så ser vi hvor mange af jeg har. Okay, måden du gør det på, det er simpelthen at du maser 100 af dem her og lægger dem oven på hinanden. Okay, der kommer timelapse nu. Okay, det her det er de første 10 Skittles. Jeg håber, det bliver bedre. Lad os komme videre til de 10 næste. Det var 20 lag Skittles. Ja. Og vi fortsætter bare til 100. Okay, det her det er 30 lag. Det ser rimelig flot ud. Også lidt langt. Ja. Jeg synes det går en lille smule for langsomt. Vi tager filmet med ind, så det går lidt stærkere. Vi gør timelapse igen. Okay, det her det var 40 Skittles. Vi er snart halvvejs, og den er altså ved at blive ret tung og ret stor. Vi kører bare timelapse igen. Nu er vi nået halvvejs. Tung, og den er også ret flot, og den ser lidt mærkelig ud, men den er stadigvæk ret flot. Ja, lad os komme videre, vi kører timelapse igen. Så, det her det er 60. Nu er den altså ved at veje ekstremt meget, og det er også rimelig hårdt for hænderne faktisk, og tommelfingrene, når man presser så meget. Men ja. Som sagt, vi kører timelapse igen. Så nu har vi lavet hele 70 lag. Den er eddermame ved at bestå. Det er mega godt i ens fingre og mest tommelfinger, fordi det er det, vi presser med. Men som sagt, vi bliver ved, og vi kører timelapse nu. Den vejer sindssygt meget. Prøv at høre. Den vejer rigtig meget. Men vi kører bare timelapse igen til 90 lag. Okay, nu er vi nået til hele 90 lag Skittles. Vi mangler kun 10 mere, og så er det 100. Så ja, vi kører timelapse igen for sidste gang. Så har vi nået de 100 lag Skittles. Okay. Ja, den er mega flot. I får lige lov til at se den her. Det er jeg synes, det er et rigtig flot mønster, den her. Hvis I kan høre, hvor tung den er. Prøv at høre. Så er den pisse tung. Nu kommer vi til det sjove. Vi skal nemlig smage den. Jeg starter med at tage en bid. Den er sur. Den smager faktisk ret godt. Det smager flot. Jeg spiser på den anden ende. Den smager faktisk meget godt. Ja. Men alt i alt har det været sjovt at lave. Jeg synes, I skal prøve det derhjemme, selvom det er lidt hårdt. Hvis I kunne lide videoen, må I huske at
like og subscribe. Og så ses vi i min næste video. Hej hej.